Goddag, mit navn er Ole, og velkommen til denne her lille serie, hvor vi skal arbejde med det her program. Det hedder Pineapple Studio, og det er et fremragende program til at redigere videoer i. Men før vi kan komme i gang, så skal man allerførst importere film og videoklip ind til applikationen, og så kan man ellers gå i gang. Allerførst har du højst sandsynligt en masse billeder i din iPad, som du skal af med, for dem skal du ikke bruge. Så alt hvad du ikke skal bruge, det sørger du for at smide i skraldespanden eller gemme et andet sted. Væk med det. Så har du din iPad tilbage, hvor du skal have de nye film, dem du skal arbejde med. Så med iPadens kamera, der importerer du, eller du optager en masse film og en masse billeder, og lige så stille, så får du alt det, du skal bruge. Du vil altid optage mere senere, det gør ikke så meget. Når dine forskellige klip er på plads, så skal du oprette et projekt inde i Pineapple, som vi har her. Ved at trykke på plus, så opretter du et projekt og giver det et navn. Her der kalder jeg det for mit filmprojekt. Og når du så importerer filmene, så kommer et billede fra filmen til at ligge her, så det er nemmere at kende. Det kunne for eksempel være det her lille fine æg, jeg har fundet. Når du så skal arbejde med filmprojektet, så klikker du bare på titlen eller på billedet, og så hopper du ind i selve programmet. Men her har vi så selve programmet, og vi skal have importeret billederne fra galleriet. Lige nu er der ingenting af programmet, men ved at få dem over, så har vi noget at arbejde med. Heroppe, der er der et lille ikon, der skal klikkes på. Så arbejder man med de forskellige filmklip. Og til at starte med, så har vi en knap herover, der hedder Rebuild. Den trykker man på. Og når det er gjort, så suser billederne simpelthen fra galleriet og over i din videoredigeringsprogram eller applikation i Pineapple. Og her har du dem så til at begynde at klippe sammen. Rasende smart. Og nu skal vi lige gennemgå kort, hvordan det var, vi gjorde. Så det allerførste, det var, at vi tog de gamle billeder og filmklip fra galleriet og gav dem til skraldespanden eller gemte dem et andet sted og optog nye filmklip, som kom til at ligge i galleriet. Så skulle vi overføre dem til Pineapple. Det gjorde vi ved først at oprette et projekt. Vi trykkede på plusknappen. Vi oprettede og navngav et projekt i den her introduktionsside i Pineapple. Når projektet var åbnet, så skulle vi importere billederne og filmklippene. Det gjorde vi ved at trykke her og trykke på Rebuild. Så kommer der de nyeste billeder fra galleriet over i vinduet. Og Rebuild det er altså kun tilgængelig, når der er nye billeder og filmklip, der er tilgængelige. Med det, og så vil jeg gerne sige tak, fordi at du vil kigge med. Næste gang skal vi høre, hvordan vi bruger filmklippene.